taget til Rødvig Havn for at starte vores lille gåtur i dag, hvor man bare skal lidt ud og nyde det. Vi er en sydlig del af Stevns Klint, hvor vi kan gå herfra og til Bøgeskov via trampestien, 20 km. Vi tager ikke helt den tur i dag, men bare et stykke deropad og komme ud og få lidt frisk luft. Naturen gør det godt for en, det må man sige. Der er frisk luft og masser af sol i dag. Det er ikke et tosset sted at gå og tømme hovedet her. Langs vandet her fra Rødvig Havn til Bøgeskov Havn. 20 km. Det bliver ikke 20 i dag. Det bliver måske det halve. Det ser vi. Når man følger trampestien fra Rødvig Havn til Bøgeskov Havn, er der pæn skiltning hele vejen og afstand imellem de forskellige seværdigheder, der er at se på ruten. Så det er ikke noget problem at komme afsted, og man farer heller ikke vildt.